Foreigners and Friendship, a radio program with work in progress and conversations with artists and activists located along a vertical line from Nordic storytelling, crossing the multicultural Mediterranean Sea, heading towards the northeastern shore of Victoria Lake and preparing for a long walk through Bantu heritage, all the way to Transkei region in the Eastern Cape, South Africa. Welcome into our horizon. Du lytter til Fremmedhed og Bekendtskab. Et radioprogram for den vanvittige, den venlige og søde, men også for de onde, for dig. Velkommen til vores horisont. Der vil altid være en indledning og en afslutning på engelsk. Mange af samtalerne vil være på engelsk, eller det sprog, som falder mest naturligt. Ellers opererer vi foreløbig mest på dansk. Vi er In My Footstep, et menneske, som skriver digte og anmeldelser på steder, hvor tilfældet opstår. Du kan vælge at følge i fodsporene. Vi tager intet ansvar for følgevirkninger. Og White African, som har et skæbesmangert og konfliktfyldt forhold til sit eget navn. Men han er en mand, der mener, at man bør være taknemmelig for et navn, der er blevet indgivet. Og derfor har han valgt at beholde det og lever i en modsætning. Et sted, der ikke giver mening og bevæges af kræfter på tværs af verden. Endelig Morten Ranum, der er svær at definere. Knap nok et menneske, føler sig mest hjemme i selskab med sort lesbisk erfaring. Men en kvinde er der næppe tale om. På alle måder et tvivlsomt subjekt. Endelig får vi indimellem også selskab af Maria Isuel og Markus Netter. Maria rejser gennem et Europa, der ikke rigtig eksisterer. Hendes mand, Markus, er som hans navn antyder lidt af et mysterium. Så forsøger nu at tage til Aarhus. Det er tirsdag middag. Der er lidt forvirring her i trafikken. Og det er lige ved, at der var nogen af os, der var ved at hoppe i det forkerte tog. Men jeg tror, det lykkes at få styr på stropperne om ikke så lang tid. De to elskende i togenes infrastruktur dør, selvom deres skæbne ikke er fastlagt. Den slags detaljer har vi ikke tid til at overbevise hinanden. Kærligheden er en klump jord, der knuses mellem køreplaner og sporskift. Det hjælper ikke, at der spilles klassisk musik et helt andet sted i verden, hvor mennesker også har alt for travlt til at forstå noget som helst. Vi er nu i Aarhus. På vejen nåede vi halvvejs igennem Olivia Wenzels bog, der på dansk har et ret mærkeligt navn. Mit hjerte er en automat. På tysk hedder den 1000 Serpentinen Angst. Men femøren falder på et tidspunkt midt i bogen, da der kommer et lille afsnit om automat. Men er det nok til den titel? Det vil vise sig, eller også er vi bare uenige. Undervejs citerer hun både Peter Berger og Bell Hooks. Smerten. Bell Hooks taler om smerten. Den smerte, som det er meget nemmere at tale om,
end kærligheden. Det er svært at tale om kærligheden. Det er meget nemmere at tale om den smerte, som fraværet af kærligheden giver os. Om ikke særlig lang tid er vi på vej ud i byen. Til et sted, hvor vi skal tale om digtning og poesi. Sansen for digtning og poesi. Der er to kvinder, to digtere, der taler om emnet. Eller bevæger sig ind og ud af emnet. Tryller med emnet. Den ene af dem har oversat Amanda Gorman. Vi vil spørge hende om Gorman. Hvad er det for et sprog? Er poesien et sprog? Hvis poesien er et sprog, hvad er det så for et sprog, som er blevet brugt i oversættelsen af Amanda Gorman? Bell Hooks siger, it is far easier to talk about loss than it is to talk about love. It is easier to articulate the pain of love's absence than to describe its presence and meaning in our lives. Fra All About Our Love. Og John Berger fra Det syvende menneske. En ven besøgte mig i en drøm, langvejs fra. I drømmen spurgte jeg ham, er du kommet med fotografiet eller med toget? Alle fotografier er en form for rejse og udtrykker et fravær. Der står med store bogstaver, at kunne bide i et gennemsnitligt æble på en gennemsnitlig måde. Er det det, der er normaliteten? Er det op imod den her skala, at vi skal måle os? Så tror der fanden, at vi bliver fremmedgjorte. Der er altid nogen, der fortæller mig, hvem jeg er. Welcome to our second episode. Last time we promised that on the fourth Tuesday we would always broadcast a repetition of the previous show. But this will not be the case. Because last week, In My Footstep and The White African decided to visit the International Literature Festival, Literature Exchange, in Aarhus. In Aarhus we met Jeanette Ehlers and Olivia Wenzel. Wenzel has last year released her novel 1000 Serpentinen Angst, which has been translated into Danish under the somewhat confusingly different title Mit hjerte en automat, My Heart is an Automat. The English title will be the more loyal 1000 Coils of Fear. In Aarhus, we also met Leonora Carrington and we asked ourselves what we can learn from Carrington, because she seems to be everywhere. She is even highlighted on the top of the agenda when Biennale di Venezia describes the theme of next year's art exhibition. Not very surprisingly, but expected by everyone, Aarhus turns out to be a depressing experience. First of all, because Morten Arnum has a traumatic relationship to the countryside, especially towards provincial towns that pretend to be something they are not. Secondly, because this discussion of race is just as liberating as it is depressing and difficult. Vi er jo altså i Aarhus, og vi bliver nødt til at indrette os på de vilkår her nu engang. In My Footstep insisterer på, at vi skal bevæge os langsomt rundt. At vi skal tage os god tid for at vende os til tanken og se de spændende ting, som pludselig kan opstå. Så der er ikke noget at gøre. Vi bliver nødt til at gå i fodsporene, som bliver sat foran os. Det er onsdag, og vi går tur i det stilfærdige Frederiksbjerg hen ad Jægergårdgade. Det er en dårlig orangevin. Sjappet kaffe med alt for meget mælk i, så de ikke kan smage bønderne. Og i brusen,
af kassedamen over 22. Det er virkelig chokerende. Hvide hest ligger klemt ind i en lille enklave i et brunt værtshus midt i byen. Vinhandlens smag først må vi heller ikke glemme. Måske vi lige skulle gå derind. Det gør vi. Jeg har tid nok. Hej. Hej. Jeg kigger lige en gang her på hvad du har. Det kan du tro. Ved du hvad? Jeg har fået prøve fra jer. Ja. I husker mig på, at jeg er fødselsdag. Ja, det er godt. Og det er snart. Ja. Jeg fik en eller anden mail, men jeg tror, jeg kommer til at slette. Men det kan vi vente. Se. Så kører vi sådan til den her rundt. Jeg fik en i døren. Ja. Det var ikke ret god. Den havde noget prop på en eller anden måde. Ja. Så jeg går ud fra, at I gør ligesom jeg gør i min vin. Ja. Jeg giver den. Godt. Og så havde jeg nemlig tænkt, hvad jeg ville have. Fordi det er en flaske, jeg burde have prikket på min fødselsdag. Ja, nemlig. Altså, har du fået vin? Ja. Og så er det med til os. Okay, det er egentlig flasken, vi helst ikke har med os. Jo, hvad? Det var mere også i forhold til vores løbende. Ja. Altså, vi har ikke fået. Ja. Men ellers er det ikke engang til at tage flasken med, for det er sådan, vi normalt hylder den. Fordi så har vi noget, vi ligesom kan. Jo, hvad? Jeg har faktisk selv det. Ja, og så sender jeg en mail til min kunde, at nu... Det er jo lige der skulle være en overgang, der kunne være et eller andet. Ja, og det er den der langbrugstrum. Det er langbrugstrum, ja. Og den tror jeg ikke, at jeg er overgang. Ja, det er sagt. Og den er fandme dejlig. Nu skal jeg finde ud af, hvad jeg skal have. Fordi jeg må få en fødselsdag. Ja, skal du godt. Jeg har virkelig svært ved at vende mig til langsomheden. Den langsomhed, jeg oplever her, er ikke en langsomhed, der tiltrækker. Den er dvælende. Den er dvælende. Men der kommer ikke rigtig noget ud af den. Måske er det tunen i langsomheden, jeg ikke rigtig forstår. Den aarhusianske langsomhed er ikke den langsomhed, jeg er ude efter. Jeg leder efter en anden langsomhed. En anden stansning. Et andet udenfor. Men problemet er jo også, at have ikke noget udenfor. Alting er indenfor. En hver er applauderet. Anonymiteten er umulig. Siger Nikolaj. Jeg går ned ad Jægersgade. Her er mange cykler. Men jeg har ikke travlt. Jeg må ikke have travlt. Det er farligt at have travlt. Jeg skal aldrig have travlt. Bare abla. Hvad er det for et navn? Når man drikker kander på den måde, så går ikke holde. Hvad er det for et navn? Det er ikke et navn, jeg vil bryde mig om at have, i hvert fald. Slet ikke lige nu. Restaurant ombord. Forstår du ikke? Forstår ikke det her? Jysk skum. Det hedder forretningen faktisk. Jysk skum. Det passer lige ind i min sætning. Det er ikke det jyske skum. Det skulper. Det skummer op. Ja, de må have en anden humor her. Det er i hvert fald ikke min. Det kan jeg godt mærke. Jeg kan godt mærke. Det kan hun bare ikke. Goddag. Jeg kunne lige mærke, at jeg lige skulle kigge i gang her. Ja, du må også gerne bare lige kigge, så kan du se til, hvis jeg skal hjælpe med noget. Jeg er godt fyldt op her i min butik. Ja, den er proppet med varer. Der er også ude bag det, har vi også lige en afdeling, så der er her. Nå, der er et lille rum her. Ja, der er rigeligt at kigge på. Nå ja, det kan da godt se, det der lige. Hej. Hej. Hej igen. Jeg går forbi æblet og gåsen. Det er ikke et sted, jeg ønsker at opholde mig særlig længe. Som om
af den her form for sprogliggørelse. De her navne, de smitter. Men det er ikke nogen sygdom, jeg har lyst til at kold berøring. Jeg går nu på bagsiden af banegården. Man skulle tro, at et menneske som jeg, vi har lyst til at gå igennem banegården. Men det har jeg ikke. Der er noget, der frastøder mig med Aarhus og banegården. Men der er det hele taget noget, der frastøder mig med Aarhus. Det er i selve måden at tale på. Det er i selve den sang, der ikke rigtig helt virker oprigtig. Som om den kommer et andet sted fra og er blevet lavet lidt om, så den ikke rigtig har sin egen form for intonation længere. Den er stjålet et andet sted fra. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Men jeg er her også en bestemt grund, så jeg behøver slet ikke at kunne lide at være. Der er mange steder, som jeg ikke har lyst til at være, hvor jeg alligevel opholder mig, fordi jeg har et formål. Jeg tror, jeg har fundet ud af det. Den her by er intim, uden rigtig at være intim. Du møder en venlighed her, som ikke rigtig er venlig. Det hele ligger et sted midt imellem, uden rigtig at være noget. Det er ikke en stor by, men det er heller ikke en lille by. Jeg går forbi en far med sin søn, en barndom. De har været sin sylteflaske. Den ene står til venstre. De farves ind i en flaske. Der er vand i, formoder. Så til højre står det mere sådan en babyagtig, altså sønnens vandflaske, eller mælkeflaske, eller saftflaske, eller sygtflaske. Det går pludselig op for mig, at jeg har glemt noget. Det hele går sådan lidt hurtigt. Så derfor glemmer jeg hele tiden noget. I går var jeg afhængig af mit mundbind. I dag har jeg glemt det. Jeg er gået igennem havnen, og her er det som om, at det Aarhus er ikke brød mig om at forsvinde lidt. The same for everyone. Det er ikke the same for everyone. Slet ikke the same for everyone. It is different from everyone. Very different. Nu ser jeg nogle kraner. Her føler jeg mig straks meget bedre tilpas. Nu er jeg ved min destination. Jeg har aldrig forstået det der dobbelte K. Letbanen er lige ankommet. Den kunne jeg også have taget. Men jeg gjorde det ikke. Jeg bryder mig ikke om offentlig transport. Det gør jeg jo sådan set. Men nogle gange glemmer jeg den offentlige transport. Arrangement med Olivia og hendes lut, hvad det hedder. Det er hernede. Okay. Hvordan er det nu? Nu har jeg glemt mundbind. Nu kan jeg ikke huske, om jeg har brug for det mundbind her, når jeg går ind. Så jeg sætter mig ned. Okay. Nå, det finder jeg ud af.
Okay. Ja. Okay. Jeg prøver. Ja. Men jeg skal ikke have det på her for sig. Nej, det skal du heller ikke. Nej, okay. Nå, okay. Ja, jeg finder ud af det. Der er altid nogen, der fortæller mig, hvem jeg er. Oprigtighed forsvinder i gode intentioner. Danmark er åbnet op, og det gælder også kulturen. Man må derfor tro, at der er mange spændende oplevelser at boltre sig i. Vi vil lade det komme an på en prøve. Måske er det fordi, vi har pådraget os en coronadepression, at vi tøver og ikke rigtig tager tro på, at det kan betale sig at bevæge sig udenfor. Ligesom vi også nøver ved at lade mundbindet ligge. Vi har allerede været i teater nogle gange, men ikke været imponeret. Er det fordi, vi har glemt, at ikke alt er fantastisk? Måske er vores forventninger for høje efter lang tids isolation. Vi er nok bare altid meget kritiske og har umuligt høje forventninger. Også det at gå på værtshus keder os. Hvad skal det egentlig gøre godt for? Vi vil have vores coronanedlukning tilbage. Hvis samfundet endelig skal åbnes op, så lad det ske med manér. Bare fordi vi har siddet derhjemme med Netflix i mere end et år, kan vi ikke spises af med hvad som helst. Festivalerne er tilbage. I denne måned er der festivaler igen. Det lyder spændende, men holder de, hvad de lover? I Aarhus er litteraturfestivalen LiteratureXchange genopstået efter den ufrivillige pause sidste år. Godt nok uden tidligere års internationale højder. Hele måneden kan man i København se latinamerikanske film i cinematik. Latinamerika er også til stede i Aarhus med legenden Isabel Allende på storskærm. Det er ikke det samme. Vi har også muligheden for at møde den nigerianske forfatter Chigozie Obioma, også på storskærm. Han forekommer at være et meget mere relevant og aktuelt emne end Isabel Allende. Hun har nok godt nok udgivet en roman, som netop er blevet oversat til dansk, men det har hun gjort næsten hver eneste år siden 1980'erne, hvor hun slog igennem over for et dansk publikum sammen med Gabriel García Márquez under betegnelsen magisk realisme. Siden har magisk realisme været et omdiskuteret begreb. Man skulle tro, at det efterhånden var gået i glemmebogen for at være blevet arkiveret som et levn fra en svunden tid. Men det spøger åbenbart fortsat i kulissen. I hvert fald, hvis man læser programmet for den latinamerikanske festival i København. På festivalen er der endda et debatarrangement, som er dedikeret til at diskutere magisk realisme. Det eneste magiske, der var i bøgerne dengang i 80'erne, var vist en sjæl, der svævede gennem stuen. Men vi har også stadigvæk på dansk den sprogbrug, at en engel går igennem stuen. Det har fået den danske forfatter Mathilde Valger Clark til opgivende at konstatere, at vi jo i Danmark har en rig eventyrtradition, hvor der foregår alle mulige, ja, eventyrlige ting. Den britisk-nigerianske forfatter Ben Okri fnyser hånligt over betegnelsen magisk realisme, fordi han ikke mener, der er nogen modsætning mellem fantasi og virkelighed. Hans pointe er, at mennesker befinder sig i mange forskellige verdener, som vi elegant og ukompliceret glider ind og ud af. At stigmatisere det magiske som noget eksotisk, der knytter sig til bestemte egne af verden, er udtryk for en indsnævret vestlig tankegang, som er forbundet med kolonialiseringens demonisering af det fremmede. Den afsluttende konklusion er min tilføjelse, ikke Okri. Ingen af de film, som vi hidtil har set på festivalen, bringer tankerne i retning
af magisk realisme. Faktisk er de derimod helt konkrete oplevelser fra menneskers hverdag, der kunne have udspillet sig hvor som helst i verden. For eksempel den brasilianske, franske, argentinske film Breve Miarem de Sol, Burning Nights, om en sort taxachauffør, som kører om natten. Hans hverdage eller nætter ligner mange andre taxachaufførers liv. Man ser kunder komme ind og ud af bilen. Han får et forhold til en sygeplejerske, som han kører hjem til om morgenen. Han mistede sit tidligere arbejde og forsøger at kæmpe sig tilbage. Og vigtigst af alt prøver han at få et forhold til sin søn. Og hvis nogen blandt lytterne har arbejdet som taxachauffør om natten, så er der måske en klokke, der ringer. En film som denne stiller også spørgsmålstegn ved overhovedet at afholde en latinamerikansk festival. Giver det mening at indramme et geografisk område, et sted i verden, og påstå, at der er et sammenhængende hele, som er værd at præsentere for publikum? Det ville måske have været mere oplagt at afholde en filmfestival om trafik. Meningen er selvfølgelig at præsentere københavnerne for dele af verden, som vi ikke ellers møder særlig ofte. Men ved at holde verden på behørig afstand, eller placere den i et hjørne, forbliver den fremmed. Det er meget bedre at gøre den normal, som den nigerianske forfatter Chimamanda Ngozi Adichie skriver i sit brev til veninden i Djavele, da hun har spurgt om gode råd til at opdrage sin datter Chisalom til at blive en god feminist. Gør forskellighed normalt. Ikke for at knytte en bestemt eller særlig værdi dertil, men fordi det er praktisk i en verden, der består af forskellighed. Hvorfor er det altid så smertefuldt for mig at tale om forskellighed? Jeg græder altid, når jeg læser Adichies brev. Og jeg læser altid afsnittet om forskellighed. Det er smertefuldt, fordi også jeg heller ikke har fået lov til at være, som jeg er. Der er altid nogen, som fortæller mig, hvem jeg er. Og jeg får altid at vide, at jeg skal være som de andre. Det minder mig om, at vi fortsætter med at tvinge små piger og drenge mod deres vilje. De er forsvarsløse over for vores overgreb. Hver eneste gang det sker, gør det ondt. Og jeg genoplever en dyb smerte over, at det fik lov til at ske og sker igen. Lad mig læse det afsnit af Adichies brev til veninden. Det er den 15. af i alt 15 anbefalinger, og det handler om forskellighed. Fortæl hende om forskellighed. Gør forskellighed almindelig. Gør forskellighed normal. Lær hende ikke at tillægge forskellighed værdi. Det er ikke fordi hun skal være fair eller være sød. Det er fordi det er menneskeligt og praktisk. For forskellighed er en af verdens realiteter. Og ved at lære hende om forskellighed, gør du hende i stand til at overleve i en verden af forskelligheder. Hun skal vide og forstå, at folk vælger forskellige veje i verden, og at så længe disse veje ikke skader andre, så er de gyldige veje, som hun skal respektere. Lær hende, at vi ikke ved, at vi ikke kan vide alt om livet. Både religion og videnskab rummer de ting, vi ikke ved, og det er nok at være tilfreds med det. Lær hende, at hun aldrig skal generalisere sine egne normer eller erfaringer. Lær hende, at hendes normer er hendes alene og ikke andres. Det er den eneste nødvendige form for ydmyghed, erkendelsen af, at forskellighed er normalt. Fortæl hende, at nogle mennesker er homoseksuelle, andre ikke. Et lille barn kan have to fædre eller to mødre.
For det har nogle mennesker bare. Fortæl hende, at nogen går i moské, andre i kirke, eller et helt tredje sted for at bede, mens nogen slet ikke beder, fordi sådan er det for dem. Du siger til hende, du kan lide palmeolie. Men nogle mennesker kan ikke lide palmeolie. Hun spørger, hvorfor? Du siger, det ved jeg ikke. Sådan er verden bare. Læg mærke til, at jeg ikke foreslår dig at opdrage hende til ikke at dømme, som man tit siger nu om dage. Det gør mig nemlig en smule bekymret. Den generelle mening med udtrykket er fin. Men det kan let udvikle sig til at betyde, at man ingen mening har om noget, eller man holder sin mening for sig selv. Og derfor vil jeg i stedet håbe for Chitzalum, at hun vil være fuld af meninger, og at hendes meninger vil flyde frit fra hendes velinformerede menneskelige og rumlige personlighed. Måtte hun blive sund og rask, måtte hendes liv blive præcis, som hun ønsker det. Har du fået hovedpine efter at have læst alt dette? Undskyld. En anden gang skal du ikke spørge mig, hvordan man opdrager sin datter feministisk. Kærlig hilsen, Oji G. Chimamanda. Forskellighed og det fremmede skal blive en del af vores hverdag og føle sig hjemme her, hvor vi befinder os. Det andet må ikke blive afvist ved grænsen. Og når du afviser de andre, slår du mig i ansigtet. Fanget i serpentinerangst. Jeg føler mig slynget rundt i et centrifugalt mareridt. Den ene dag lytter jeg til Leonora Carrington, som med åbenhed og graciøs poesitet inviterer alle enhver til at have en flydende krop og et flydende køn, at være lige præcis den du er. Aldrig lad nogen tvinge dig til at gå til bal på slottet, og hvis du tvangsindlægger din ven hyænen til at træde i dit sted, vil der kun ske dette ene, at hyænen stiller sig op på bordet og river masken af og stinker med den lugt, som en hyæne nu engang har. Dagen efter er jeg i selskab med Wenzel og Ehlers, der ikke gør det med vilje, men også bare er interesseret i at få magt og privilegier. Queen Mary skal stå ved siden af den hvide mand. Hun skal stå der med sine våben, ligesom han står med sine våben. Han ser lidt skeptisk på hende, fordi han har fået selskab, men de er ens. De vil det samme. De vil have magten. De vil være til stede i byen begge to, som en fysisk blind demonstration af magt og være historien. Det er ikke med vilje. Jeg ved, at det ikke er med vilje, men det er det, som er konsekvensen. Det får race til at fortsætte i det uendelige. Det ændrer ikke på vores problem. Det sprog, vi taler, er det helt forkerte sprog at tale. Vi skal finde et nyt sprog. Et sprog, der ikke deler os op i grupperinger og indsætter os i et hierarki. Uanset om der er ligevægt mellem den hvide mand og den sorte kvinde eller ikke. To så helt forskellige dage er vanskelige at leve med. Jeg drikker mig fuld og går tidligt hjem med en alarmerende uro i kroppen. Hvorfor bliver Morten Ranum altid deprimeret i selskab med Jeanette Ehlers? Det er svært at finde noget klart svar på det. Har det noget med pisken at gøre? At hun tager pisken i hånden? Tager pisken fra den hvide mand og slår ham i ansigtet?
det er måske The White African, der har den bedste mulighed for at komme tæt på et svar på dette spørgsmål. Derimod synes Morten Ranum, at det er meget mere livgivende at lytte til Olivia Wenzel, når hun taler om præfikset afro, og taler om, at vi burde være meget mere legende og eksperimenterende i forsøget på at finde ud af, hvad vi skal kalde tingene. Og for at have en åbenhed over for, at vi behøver ikke nødvendigvis at blive ved med at bruge de ord, vi hidtil har brugt, men vi kunne finde nogle andre, og hun forstår ikke, hvorfor at der er så stærke følelser over for nogle af de ord, vi bruger. Samtaler om race, sorte kroppe og kolonihistorie. Den tyske forfatter, musiker og teatermenneske Olivia Wenzel har skrevet en fantastisk bog om en sort kvinde, der er vokset op i det tidligere øst. Store dele af bogen er konstrueret som en dialog mellem hovedpersonen og en udefinerbar stemme, der stiller hendes spørgsmål. Nogle gange virker det som et forhør, andre gange er stemmen mere nysgerrig. Fortælleren svarer ikke nødvendigvis på spørgsmålene, derfor fungerer de som parallelle spor, hvorigennem der bliver formidlet hårde og smertelige erfaringer om at vokse op som sort i en hvid verden og ovenikøbet i et Tyskland, hvor øst-vest-problemstillingen fortsat spøger. Men der er også en meget humoristisk stemning hele vejen gennem romanen. Den er fremstillet som faktafiktion, som Olivia Wenzel gentagne gange pointerer, at det ikke er en nøjagtig gengivelse af hendes eget liv. I slutningen af bogen lader hun stemmen næsten bedrive kispus med læserne ved at spørge, hvordan vi ville have det, hvis de oplevelser med racisme, som har været beskrevet, ikke var noget, hun selv havde oplevet. I direkte forlængelse heraf konstateres drillende, at hun faktisk har haft et godt og helt okay liv, selvom det måske kan være svært at tro. På dansk har bogen desværre fået den noget forfejlede og næsten romantiske titel, Mit hjerte er en automat. Titlen udspringer af nogle konkrete passager, hvor fortælleren som lille pige står over for en slikautomat. Derfor er den danske titel ikke grebet fuldstændig ud af luften, men den sender læseren i en helt anden retning end den tyske original, hvor titlen er 1000 Serpentinen Angst. Til sammenligning bliver titlen på engelsk 1000 Coils of Fear, hvilket forekommer at være en meget mere interessant oversættelse. Såvel den danske oversætter som forlaget Turbine indrømmer, at de har ønsket at give bogen et populistisk og kommercielt udtryk. De argumenterer med, at de jo gerne vil sælge nogle bøger. De er bange for, at en tysk roman om frygt vil skræmme danske læsere væk. Dermed træder de tilbage fra at bidrage med nye ord og betydning til det danske sprog. Jeg mener, at deres bekymring er ubegrundet. Og det hviler måske på, at både oversætter og forlag ikke helt ved, hvad der rører sig i den danske bogverden. De lader også til at mene, at der slet ikke oversættes tysk litteratur til dansk, hvilket ganske enkelt ikke er korrekt. Gad vide, hvordan de har fået den opfattelse. I øvrigt afstår de fra enhver litterær samtale om bogens udformning, men forlaget Turbine er måske blot, hvad navnet antyder. En maskine. Olivia Wenzel optrådte 2 gange på LiteratureXchange i Aarhus. Den ene gang sammen med den danske billedkunstner Jeanette Ehlers på kunstmuseet Aarhus.
Deres samtale knyttede sig til udstillingen This is not Africa, How to Unlearn What We Have Learned. Derfor udviklede det sig naturligt til en diskussion om kolonialisme og hvordan sorte repræsenteres eller netop ikke er repræsenteret. I samtalen indgik også Jeanette Ehlers værk Whip It Good og statuen af Queen Mary, som er skabt i samarbejde med kunstneren La Vranbelle fra St. Croix. Aftens samtale sluttede med en slags fælles konklusion om, at målet er en ligevægt i repræsentation i det offentlige rum. Derfor syntes de, at København med statuen af Queen Mary på en måde har opnået et mål. Nu er den sorte kvinde også repræsenteret i byens billede. Majestætisk sidder hun på sin trone og giver med sin fakkel i hånden statuerne af hvide mænd kamp til stregen. Derimod kom der intet svar på Coates dilemma. Romanen Between the World and Me former sig som et brev til hans søn, hvormed Coates ønsker at forklare sin egen opvækst over for sin søn, sådan at sønnen ved, hvor han kommer fra. Men samtidig vil Coates også gerne forberede sin søn på, hvordan verden reagerer på en ung sort mand. Imens han gør sit bedste for at yde omsorg for sin søn, indser han, at han befinder sig i et dilemma. For hvis han gør meget ud af forskellen mellem at være sort og hvid i USA, medvirker han til at fastholde de racemæssige uligheder og konflikter. Men hvis han undlader, vil hans frygt vokse for sin søns sikkerhed. Og han vil føle sig skyldig, hvis sønnen skulle blive skudt på åben gade af en politibetjent, hvilket har vist sig ikke at være et urealistisk scenarie. Desværre har hverken Ehlers eller Wenzel noget svar på Coates dilemma, og de virker heller ikke særlig interesserede i udfordringen. De konstaterer, at det er et problem, men de fortsætter hurtigt til andre emner, som var det blot et tilfældigt spørgsmål blandt mange andre. Det er altid de privilegerede, der taler og fylder rummet. Kun sker der skred i, hvem de privilegerede er. Og de påberåber sig altid at repræsentere de, der har mindre end de selv har. Men de andre forbliver usynlige. Verden forandrer sig ikke. Kun farvernes nuancer skifter. Også jeg er en af de privilegerede, som taler om de andre. Men jeg glemmer ikke at udtale mig om mit eget privilegium. Det er fejlagtigt at tro, at dekolonisering er mulig. Jeg er sikker på, at det ikke er det, som Jeanette Ehlers mener eller ønsker at udvirke. Ja, jeg ved, at det ikke er hendes hensigt. Hun har omvendt et oprigtigt ønske, ligesom Frantz Fanon og Achille Mbembe, om at nå til en verden hinsides race. Når vi befinder os i rampelyset i auditoriet på Aarhus, kommer hun alligevel til at virke tilfreds med den magtdemonstration, som Queen Mary er udtryk for. Men endnu en statue gør os ikke frie. Derimod fastholder den os i et kolonialt favntag, om end i en let forandret magtkonstellation. Queen Mary er ikke kun en manifestation af fortidens dronning og oprørsleder, men også af vortids dronninger. Jeg forstår godt stoltheden over værket og muligheden for payback time. Det er et vigtigt skridt og et nødvendigt opråb for at vække et sovende folk fra deres sukkerchok. Men netop derfor kan man ikke træde ud af Coates dilemma. Dagen efter optræder Wenzel alene i selskab med sin oversætter på godsbanen. Her fremstår hun langt mere intim, åben og legende. Ja, faktisk søgende. Det handler meget direkte om hendes egen bog og humoren i den. Hen imod slutningen spørger vi hende til præfikset afro. Det er en henvisning til et bestemt sted i hendes bog, hvor der er en refleksion over,
hvad det betyder at få tilknyttet afro til sin eksistens. Prefixet afro gør det umuligt at leve. Prefixet afro degraderer sorte mennesker. Så længe prefixet findes, degraderes sorte mennesker. De er ikke rigtige amerikanere. De er i hvert fald ikke så rigtige som de andre amerikanere. På grund af dette lille prefix. Spørgsmålet er, hvad er konsekvensen? Hvilken konsekvens vil Olivia Wenzel drage? Og vil den være en anden end den konsekvens, som Otis Fugli drager i sin musik? Hvad er for øvrigt relationen mellem de to, Otis Fugli og Olivia Wenzel? Olivia Wenzel pointerer, at der ikke er tale om en degradering, men at betegnelsen afro skaber en form for fremmedhed og ekskludering fra normaliteten. I den danske oversættelse står der imidlertid degradering. I romanen er der ikke nogen reaktion på problemstillingen, men det er blot fremsat som en realitet. Olivia Wenzel fortæller, at hun ofte har tænkt over, hvordan man på en legende måde kunne eksperimentere med vores sprog og forsøge at finde på nye navne og betegnelser. Hun har meget tit undret sig over, hvorfor vi er så fastlåste i vores holdninger til, hvordan vi skal bruge sproget. Hun forstår godt, at der er en modstand mod at benytte endeordet. Men hun er uforstående over for den manglende forståelse overfor, hvorfor sorte mennesker synes, at brug af endeordet er smerteligt. I lige så høj grad finder hun det mærkeligt, at hvide mennesker mener, at sproget skal fastholdes, som det altid har været, som om det er en statisk størrelse. Når det kommer til sproget, vil Olivia Wenzel altid være fortaler for en kærlighed til sproget, og det betyder eksperimenter og leg med sproget. At vi jonglerer med, hvad vi kalder mennesker og objekter. Vi er begyndt at genopdage klasseproblemet. Vi har fundet ud af, at vi slet ikke har løst spørgsmålet om klasse. Klasseproblemet er langt dybere, end vi havde forestillet os. Dernede dybere under klassebegrebet findes race. Det er fordi race er kommet op til overfladen, at vi har genopdaget klasse. Det er et afgrundsdybt problem, vi har. Race er langt mere dybbående, siger Achille Mbembe, end klassebegrebet. Derfor har vi et endnu større problem med både race og klasse, end vi troede, vi havde i forvejen. Hvad vi skal gøre ved det, ved vi ikke. Vi lovgav og lavede aftaler for at løse klasseproblemet. Det bliver ikke løst. Sandsynligheden for, at vi kan lovgive os og aftale os ud af racebegrebet, er forsvindende lille. Vi forsøgte også på at løse klasseproblemet ved at tænke over repræsentation. Der skulle være gader, pladser og veje opkaldt efter arbejderledere, efter helte i arbejderbevægelsens historie. Og de blev navngivet pladserne og gaderne. Men det ændrede ikke noget. Der var måske nok nogen, der følte sig bedre repræsenteret. Men det gjorde ikke noget ved klasseproblemet.
klasseproblemet forblev intakt. Vi lever fortsat i et parallelt samfund. Derfor er det meget tvivlsomt, om dette at opkalde gader og stræder efter sorte oprørsledere i Vestindien, end sige opstille en statue af Queen Mary, vil ændre noget som helst. Det vil give nogen en bedre form for repræsentation i det offentlige rum. Men det vil også blot forlænge problemet. Forlænge raceproblemet, ligesom vi har forlænget klasseproblemet. Vi har behov for nye navne. Ja, det har vi måske nok. Men de nye navne, vi har behov for, findes på et sprog, som vi end ikke kan se konturen af. Det er det sprog, vi skal forsøge på at skabe. Vi må holde op med at tro på navngivning og repræsentation og lovgivning og aftaler som den eneste rigtige løsning på de problemer, vi har. Vi vil også gerne have haft sagt en hel del mere om Leonora Carrington. Hun er måske tidens dronning. I hvert fald er det som om, hun findes overalt. For nogle år siden udgav Det Poetiske Bureau for første gang på dansk Leonora Carrington i Ib Johansens oversættelse. Siden da er det gået fremad. Man kunne opleve Leonora Carrington på en udstilling på Kunstmuseet Louisiana sidste år, Fantastiske Kvinder. Men også hvis man læser nyhedsopdateringer fra Biennale di Venezia, vil man have lagt mærke til, at netop Carrington er øverst på dagsordenen, når biennalen skal definere temaet for næste års kunstudstilling. Derfor er der altså noget på færde, når vi har at gøre med Carrington. På litteraturfestivalen LiteratureXchange i Aarhus den forgangne uge, kunne man opleve Katrine Fabers monolog, som var udformet som en slags dialog mellem Faber selv og netop Leonora Carrington. Den blev opført på teatergruppe 38 nede ved Aarhus Havn. Alt dette får os til at spørge os selv, hvad er det, der gør Leonora Carrington specielt relevant i vores tid? Carrington kan måske noget, når det drejer sig om dikotomiernes sammenbrud. Vi lever vel nu i en tid, hvor vi oplever større og større problemer med vores forhold til naturen. Det er ikke første gang, at vi har gjort det, men nu gør vi det for alvor igen. Vi lever også en tid, hvor kønnet er flydende, som vi siger. Og Carrington har netop et åbenhjertigt og fleksibelt forhold til en masse af de dikotomier, som vi ellers har fastholdt. Og det er måske derfor, at Carrington nu virker som oplagt at beskæftige sig med. Men der er selvfølgelig ikke noget nyt i Leonora Carrington. Vi kunne have beskæftiget os med hende i mange, mange år. Men at det kommer nu, vil vi så i hvert fald glæde os over. In My Footstep har lovet at skrive en lidt længere artikel om Leonora Carrington og også om vores møde med Katrine Faber i Aarhus på havnen. Den vil kunne læses selvfølgelig på In My Footstep WordPress.com på et tidspunkt i løbet af de kommende uger. Så derfor synes vi selvfølgelig, at I skal følge med der. Vi har også et problem med kontinenternes afgrænsning. Og måske er det også på tide, at vi gør noget ved det. Måske er det på tide, at vi lader de afgrænsninger falde sammen eller flyde mere ud, og at vi begynder at opfatte verden, som den rent faktisk er. Det gælder ikke kun
i diskussionen af det afrikanske kontinent, men det gælder måske i særlig grad, når vi diskuterer det afrikanske kontinent. Det synes som om, at Afrikas skæbne altid er aldrig rigtigt at få lov til at definere sig selv. Der er altid nogen, der fortæller Afrika, hvem hun er, eller hvem de er, hvem vi er. Og det er aldrig godt, at der er nogen, der fortæller, hvem du er. Du skal have lov til at fortælle, hvem du selv er. Noget tilsvarende gør sig gældende i diskussionen af magisk realisme i forhold til det latinamerikanske kontinent. Magisk realisme er det øjeblik, hvor Latinamerika forsvinder i Europas begær efter besynderlighed. Et begær, der ønsker at fremstille den anden som sær og mærkelig og uforståelig, mens at vi i den vestlige verden er de normale og de rigtige. Den eksotisering er næsten lige så voldelig som slaveriet. Men det kontinentale rammer i særlig grad det afrikanske kontinent. Et hvert sted i verden er forsvarsløs overfor at blive reduceret til chokolade i kaffen. Det plejede at være sukker, men når bægeret flyder over, må vi videre. I cinematikket får det andet Amerika lov til krampagtigt at fastholde begrebet magisk realisme og lade det klistre til vores forhold til Latinamerika. Vi kan ikke forstå, hvorfor. Fordi der egentlig ikke er noget grundlag for at fastholde det. Det forbliver en tom stigmatisering, hvis eneste formål kun kan være, at den hvide mand, det hvide menneske, den hvide dreng, stadigvæk har et stort behov for at fastholde sit begær. For at fastholde, at resten af verden er mærkelig og mindreværdig. Lad os gøre op med disse kontinentale grænser og deres koloniale undertoner. Hvad skal vi så kalde det? Hvordan skal vi benævne verden? Hvad skal vi kalde de steder rundt omkring i verden, som vi gerne vil forholde os til? Det er vel egentlig bare simpelt. Vi skal forholde os til dem, som de er. Vi skal kalde dem de navne, de har. Morten Ranum siger, som svar på dette spørgsmål, I kan jo bare kalde mig det, jeg hedder. Altså, I kan kalde mig Morten. I behøver jo ikke at betegne mig som den hvide mand, eller den hvide dreng, eller den vrede mand, eller hvad der nu falder jer for godt. I kan simpelthen kalde mig det navn, som er blevet mig givet fra fødslen. Men måske behøver vi heller ikke kalde hinanden noget. Vi kan blot nyde hinandens selskab med åbent sind. Du har lyttet til Fremmedhed og Bekendtskab. Vi findes også på thewhiteafrican.blogspot.com, og du kan gå i vores fodspor ved at betræde inmyfootstep.wordpress.com. Vi er tilbage her på kanalen hver den anden og fjerde tirsdag i måneden kl. 19.00 på Tremella Radio. You have listened to Tremella Radio. We will be back every second and fourth Tuesday of the month. You can also find us on thewhiteafrican.blogspot.com, and you are welcome to walk in our footsteps by stepping into inmyfootstep.wordpress.com.